gadget nummer et. Ja. Og det er jo dig, Bo, ja, som kaster os ud i bælten Cat 6A-stik og montering og sådan nogle ting. Så vi har jo reklameret lidt med, at det er nemt at montere, og man kan montere det med en vandpumpetank. Det var det, du fortalte i går i hvert fald, så det må vi jo prøve at bevise. Det, jeg har her, det er et Cat 6A-kabel fra bælten, som er specielt beregnet på mobilbrug. Det er fleksibelt, der er dobbelt kappe på, så at det er meget, meget solidt. Og kan man se det? Det kan jo godt være, at du skal lige være rigtig. Ja, vi tager det op på det andet kamera, det gør vi så mere, du. Så får vi det rigtigt ind. Ja. Det bliver dejligt. Ja, sådan der. Vi skal ramme den. Ja, sådan der, ikke? Cirka der omkring, ja. Men det er dobbeltkappet, og så er parerne individuelt skærmet, som de normalt er på et Cat 6A-kabel. Så det er jo fordi, det skal kunne køre 10 gigabit, ikke? Det skal det kunne nemlig, ja. Så. Det også og dobbeltkappen skal jeg også lige fortælle, der er så lagt papir imellem, og det er for at gøre den fleksibel, sådan så at kapperne ikke hænger sammen. Lige præcis. Så det er et blødt kabel samtidig med. Blødt kabel, ja. Men man kan sige, vi har en lille video. Ja. Skulle vi lige skyde den af, og så når vi har set den video fra bælten, så kan du vise, hvordan vi sætter sådan en stik på i det virkelige liv. Ja. Skal vi ikke prøve det? Jo, lad os prøve det. Super. Kom med. Belden's Brilliance HD BNC connector was designed to strike a perfect balance between superior performance and ease of installation. Belden Brilliance coaxial cable is often the choice of professional broadcast studio engineers and AV professionals. Therefore, it only makes sense that Belden's HD BNC... Okay. Beklager. Det var min fejl. Så vil jeg gerne sige undskyld. det var min fejl. Det er en... I må have den til gode, fordi vi kommer tilbage med BNC-stikkene. Men, Bo, kan du ikke vise os? Det er live. Det er ikke, skal lave op. Sådan er det. Ja. Det kan ikke gøre så. Jo, det er... Jeg har snydt en lille smule, fordi jeg har tilladt mig at placere kablerne inde i de rette huller. Det vil sige, farverne skal passe til det, der er angivet her på stikket. Mm-hmm. Kan vi se det her på... Vi vil lige se, vi kan skåre den der igen derovre måske. Ja. Sådan der. Ja. Vi går dernede til. Ja. Jeg har placeret kablerne inde i det rette der. Og så... Henrik, man kan ikke se. Og så klemmer jeg blot det her sammen med en vandpumpetang. Sådan der. Så siger den lige klik-klik. Og så er det gjort. Så kan jeg klippe de løse ender af, eller de overskydende kabler. Kan jeg klippe af? Kan vi se det? Ja, det kan vi godt. Ja. Sådan der. Så er det gjort. Og så er der sådan en beskyttelsesflyret her. Den piller vi lige af. Og så sætter jeg den ind i stikket. Skal lige forvente den rigtigt. Sådan der. Man kan vel ikke vente den forkert? Det kan man godt prøve på, så... Sådan der, og så klemmer vi stikket sammen. Sådan der, der kan vi eventuelt tage vandpumpetanken til hjælp igen. Sådan der. Så har vi monteret AJ45-stikket. Mm. Og med beskyttelseskappe. Og der er sådan en beskyttelseskappe, man kan sætte på her. Der er sådan et fint metalhus, ikke? Ja, det er i... metalhus, og det er meget, meget solidt. Mm-hmm. Det er det. Så. Og det er jo også noget, der bliver sat krav til, ikke? Fordi så har vi talt meget i nogle programmer her omkring NDI, altså med store netværkskrav, vi har sendt til NDI. Ja, og det vil sige, så bliver der også sat krav til kablerne. Lige præcis, at kablerne skal kunne klare de der krav, ikke? Og vi vil se mere og mere netværk inden for branchen, det vil vi. Og det er et godt solidt stik, det der. Ikke? Meget solidt stik, det er det. Det er det. Og hvis man har en vandpumpetang. Ja, og bidetangen har vi jo altid siddende nede i lommen. Ikke? Så nu bemærker jeg så lige her, da du satte den på, for det jeg hader at lave PDS-kabler. Ja. Fordi det, man skal lave den der krydsning, og man skal have den helt oppe. Ja. Her sætter man det bare lige ind i, ligesom connectorne går i det. Ikke? Alt krydsningen og det der det foregår inde i printet. Ja, det er lidt af en befrielse. Super smart. Og farvekodningen er let og hurtig at forstå, ikke? Så det er lige til at gå til. Det er det.
Det er sgu dejligt, fordi altså, man har stået også og skulle, hvad hedder det, ramme de små huller inde i stikket, ikke? Og, okay, når man kommer lidt op i alderen, så kan det jo godt være, at man skal have lidt størrelsesbriller på for at se det rigtigt, ikke? Men I bruger det jo der, hvor I jo meget lyd. Så for jer er det jo vigtigt med også til Dante opsætning. Dante er jo helt op i tiden nu, ikke? Og mange andre typer netværk med lyd kører der i dag, jo, ikke? Ja, ja. Så det er jo det bruges på alle mixer i dag, jo, ikke? Alt der. Det her kabel her er jo super lækkert. Ja. Flexi og alt muligt. Det er jo en fornøjelse. Ja. Folk sidder derude og spørger måske, jeg ved ikke, om der er nogen, der spørger på chatten, Henrik, men hvad med kabelafstand, så videre, så videre, på sådan et kabel her? Hvad snakker vi, Dante? 200 meter? Nej, ikke over 100 meter. Ikke over 100 meter? Ikke over 100 meter, nej. Altså, det er sådan, så Dante, det kører efter de der almindelige internet, hvad kalder vi det, specs. Ja. Og der er grænsen der omkring. Okay. Det er den. Ja. Okay. Cool. Yes. Men det er super sådan et gummi. Ja, det er godt. Det virker som en rigtig... Der eksisterer også et dyrt kabel. Hvad koster det? Hvis man kører en meter af det, så koster det 19 kroner eller sådan noget, ikke? Men man kører som regel mere, jo, ikke? Så falder priserne, ikke? Og som der står her, 120 kroner for... fra 120 for stikken, ikke? Ja. Så ved man også, at det har en form for en udformning, så at man kan sætte en krav henover med noget fix eller nogle ting at sige, men ellers så kan det også... Der er god trækaflastning i det også. Lige præcis. Ja. Men det er, kan jeg også godt lide ved stikket her, det er det, der man sidder og roder derinde, det kan man bare klikke på den her for at få den ud, ikke? Ja. Ja. Det er også en god ting, i stedet for at roder derinde bag. Ja, absolut. Ikke den der sædvanlige lås, som knækker af. Den kan ikke knække, den kan ikke bøje den anden vej. Nej, nemlig, den hænger fast i begge. Ja. Ikke? Ja. Og det er jo at sige, hvis det kabel skal meget ind og ud, ikke? Ja. Så er det rigtig godt. Lige præcis. Nej, der er slet ikke.